alle sammen, og velkommen til YouTube. I dag har jeg opdaget, I har sikkert set sådan nogle videoer på YouTube, at man har en fidget spinner, og så blæser man til den med en trykluft-ting, og så kører den hurtigt. Det vil jeg så prøve at gøre i dag. Så er I klar? Her har vi trykluften, ikke? Sådan. Og det kan jeg godt føle. Shit, det går stærkt. I kan også høre lyden, ikke? Ej, mand. Det hvad gør jeg? Hvordan får jeg den til at stoppe, altså? Okay, vi bruger den her meget. Vi må da have et eller andet. Ja, vi har et stykke træ. Okay, hvad gør vi med det? Vi stopper den. Så er den stoppet, sgu. Shit, det gik stærkt, mand. Mine hænder sveder sgu helt. Nå, skal vi prøve igen? Okay. Jeg ved ikke helt, om det er noget, man skal sådan gøre, hvis man er professionel. Men nu prøver jeg det, og det er skide sjovt, synes jeg, fordi det går eddermame stærkt. Det kan man også se. Shit. Nå, ikke så stærkt igen, åbenbart. Nå, vi kan prøve igen. En sidste gang. Ja, sidste gang. Og så går jeg ovenpå på mit filmstudio, som er mit værelse. Den sidste gang, den skal sgu være den bedste, ikke? Den er eddermame wild den her gang. Jeg vidste seriøst ikke, det ville gå så vildt. Jeg vidste godt, det ville være vildt, ikke? Men så vildt, hvis det skulle heller ikke, det var. Jeg prøver lige en skrue her. Nå, så skete ikke en skid. Prøv lige igen. Der stoppede den. Ja. Op i mit filmstudie. Hej alle sammen, så er jeg tilbage, og ja, jeg har nu prøvet at bruge den her til at få rimelig meget fart på. Igen, hvis jeg får 500 likes, så gør jeg det med, min anden bedste fidget spinner. Den her, min selvlysende, ikke? Så husk subscribe, abonner, like og lad være med at dislike og skrive dårlige kommentarer. Det var det. Hej!